Hold da op. Jeg har lige set så smukt et hus i hele mit liv. Kollektiv. Og vi skal kunne rumme alle sider af hinandens liv, er det ikke? Jeg sender en pige. Er det alvorligt? Det må det være, ellers behøver du da ikke at fortælle mig det. Ja, det tror jeg. Jamen, så bytter vi værelser, så kan hun også være der. Hej. Jeg har været sammen i 15 år, så jeg forstår godt, hun går i stykker.